ser sort og skud, og din konto er i underskud. Så må du ikke op, husk at du har en krop, se op og lav et rentehop. Og så et kursvalg. Det gør mig altid glad at købe tøj, så jeg tog til Vibro Moda i Ishøj. Men din i kassen sagde, dit kort er spærret. og pludselig kunne jeg ikke trække vejret. Jeg gik og troede, jeg var rig, havde 1,5 million i fri værdi. Og lige efter ringede min bankrådgiver Bent. Jeg græd, da han sagde, Du blev teknisk insolvent. Under telefon står der noget om inflation. Jeg er så tæt på at få en depression af al den snak om recession. men når alt ser sort ud,